Hej, jeg er ny her. Jeg vil gerne blive kendt. Som I kan se, så alle de likes, jeg kan få, vil jeg blive meget glad for. Jeg har lige oprettet mig selv på herpå. Men hvis jeg skal lave nogle musikvideoer, så skal I lige skrive det i kommentaren. Hvis I har nogle spørgsmål, må I også skrive det ned i kommentaren. Jeg skal også til at lave nogle forskellige sange og sådan noget. Håber I bliver glade for mig, og jeg bliver kendt.